I'm surfing. Hej så folkens, og velkommen til noget mere GTA. Jeg skal lige have lavet min volume og min... som I nok kan høre, så har jeg fået musik på min video. Og det er fucking epic. Jeg tror bare, jeg vil køre rundt og chill. Måske klare lidt missioner eller noget. Det er sgu ikke. Jeg skulle bare gå ud foran, men det er bare helt i år. Se om jeg ikke kan finde nogle af de biler, jeg har installeret. Der var en af dem. Nej, det var det ikke. Min bare en af dem. Jeg har installeret lidt af hvert her i forgårs, tror jeg det var. Det var onsdag, men så var det på vores fredag i dag. Jeg ville have snakket med Martin, men han er ikke kommet på endnu. Så... det var ikke så fedt på der. Der er også en fed bil der. Ja, det er svin. Og jeg vil se, om jeg ikke kan få uploadet 2 videoer hver dag her. Jeg glæder mig altid rigtig meget til at komme op på min 100 video special. Fordi at... den bliver fucking fed, det er jeg sikker på. Det tror jeg, det regner med, den gør. Håber på, at I vil se som, når det kommer op på nat. Jeg har udtænkt mig for, hvad jeg vil, og jeg skal sådan så snart at begynde på den, selvom at jeg kun er på 76 eller sådan noget, 77. Så skal jeg allerede tage at begynde på det. Fordi at det bliver sådan et stort stykke arbejde. Der var en af de biler, jeg har installeret. Den her lige over her. Det kan jeg ikke. Jeg kan forstå, så vil jeg gerne have den bil. Men det var fordi, at det er en Mercedes, og den er virkelig lækker. Så vil jeg lige have det. Lidt. Så, du vil godt komme med. Så får et politiet ud efter mig. Ej, det er ikke fedt, det der. Det var lige voldsomt nok. Den er lige blevet trykket lidt sammen. Den har noget af en acceleration, den her Mercedes. Den er også rimelig lækker, synes jeg. Det er skærme og sådan noget højt. Jeg havde lige en lag spike der. Jeg undskylder for at sorte bjælker, så den de er sgu svære at fikse. Altså, jeg går ikke så meget op i redigeringen. Altid når jeg kører på sådan en scooter her, så plejer jeg at lave et eller andet gøjl. Og det plejer altid at være, når jeg ikke filmer. Wow. Mine frames, de fucked up.
rigtig fucker lige nu. Get hurt! I'd really love to kick, but I'm in the middle of something crazy. Jeg ved ikke, det er ikke så smart at sige nej til den der, men jeg har sgu ikke lyst til det. I don't need any relationships right now. Er det ikke en, der steder? Eller også må jeg bare lige køre noget crosser. Min voldsomme crosser. Ja, den er altså voldsom. Den kan bare gå på baghjul. Så let som ingenting. We are gentlemen. We should go to a gentlemen's club together. Sorry, Roman. I have no time for these women. All right, Nico. Maybe we do something when you have some free time. Jeg lige hurtigt stopper nu, og er jeg tilbage en dag, at jeg er oppe ved lufthavn. Hvordan det derovre, at det hele det sker. Det derovre, det sjoveste, det er derovre i lufthavn. Så jeg vil sige, jeg vil egentlig ikke sige noget. Jeg er tilbage lige om lidt, så vi ses. Jeps, så kom jeg over. Og da jeg kom over, så holder jeg kraften med lige en der swiper. Det er bare i orden. Jeg vidste, hvis det er kommet fra vores hjemmetid. Jeg skal vinde lege med politiet. 4 stjerner, det synes jeg, det er så hyggeligt. Det er jo bare fuld af pedaler. Så kom det. Skal vi se, hvor meget skade. Oh yeah! Fedt! Den V-banen vi har gået ind til. Hvad så? Og ja, jeg bruger rimelig tit koden til at reparere min bil. Men det er sådan noget, jeg gør. Og ja, jeg blokerer en achievement ved det, men det overlever jeg sgu nok. Nu vil jeg bare se, hvor meget skade jeg kan tage den. Shit! Fuck! Fuck, hvor fedt, hvis jeg lige havde ramt ham der. Au! Så vil han lige at komme ned. Han er guns og sådan noget bullshit. Jeg gemmer mig her bag døren, så der er ingen, der kan se mig. Ja tak, jeg gør det i en politik. Nej, jeg gør det.
Chris og jeg siger tak, fordi I så med, og som slutning her, så vil jeg bare sige, see ya, bitches.